sammen og velkommen tilbage ind på Leslie B for Beauty. Det her, det er endnu en video i min serie 10 ting, som altså udkommer hver den 10. i hele 2016. I dag, der har jeg taget 10 ting med, som du kender, hvis du også er et 90'er barn, just like me. Jeg er et 90'er barn, hvilket vil sige, at jeg faktisk er født i 86, men min barndom foregik i 90'erne. Så hvis du også er fra 90'erne, eller inden 90'erne, så har du en idé om, hvad det er, jeg sidder og snakker om. Hvis du er fra generationen efter mig, så kan det måske godt være lidt svært for dig at nikke genkendende til de her ting. Men jeg har altså i dag taget 10 ting med, som jeg forbinder med 90'erne. I må rigtig gerne skrive ned i kommentar, hvis også I kan huske de her ting. Giv rigtig gerne videoen et like, hvis det er, at I synes om de ting, jeg har taget med. Men skal vi ikke bare begynde, fordi der er hele 10 ting, sjovt nok, som vi skal igennem. Den første ting, som jeg gerne lige vil hive frem, Buffalo støvler. Buffalo støvler er simpelthen fænomenet af 90'erne. Det var skoen, som du skulle eje, og hvis du ikke havde den, ja, så var det bare ikke godt nok. Jeg ved ikke, jeg tror jeg havde 7-8 forskellige par på et tidspunkt. Det var bare the thing. Altså, det var jo åndssvagt så mange penge, at det var, man skulle bruge på Buffalo støvler dengang. Men jeg tror faktisk, at Buffalo støvlen har åbnet lidt for det der med, at det er okay at købe mange sko, som vi kender i dag. Buffalo støvler er i hvert fald den første ting, som jeg forbinder med 90'er barn. Nummer to ting, som jeg forbinder med 90'erne, som jeg var mega fan af. Jeg tror måske ikke engang, at I kan finde en, som har været mere fan af det her, end jeg var. Det tror jeg ikke. Det var helt alt sammen. Det, som jeg selvfølgelig snakker om, det er If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever, friendship never ends. Ja, det er nemlig rigtigt. Det er nemlig Spice Girls. Jeg var den vildeste Spice Girls fan, og det er jeg faktisk stadigvæk i dag. Netop fordi, at det er, at hver gang man lige tænker, jeg skal lige op i, så sætter man Spice Girls nummer på, fordi så er du der allerede helt automatisk. Netop fordi, at det forbinder med alle de her mange minder, som der er, eller der var fra den gang. Og det er bare, altså, just wonderful. Altså, jeg elsker til den dag i dag stadigvæk Spice Girls. Hvis du også var en Spice Girls pige, eller dreng for den sags skyld, så skriv lige ned i kommentarfeltet, hvilken en af de fem dejlige piger, som I synes var den sejeste. Nummer tre ting, som jeg forbinder med 90'erne, det er en lille bitte ting, som man kunne sidde med i hånden. Og nej, det er ikke en Game Boy. Den er endnu mindre, og det er nemlig en Tamagotchi. So happy that you love me, and we should be together forever, ever, ever. Der er mange sange, som er forbundet med 90'erne selvfølgelig, og Tamagotchi, tingen, som der var kommet ud dengang, det var jo fantastisk. Hvis det er, at I er fra generationen efter mig, eller efter mig, så tænker I nok, hvad snakker om? Det er altså sådan en lille ting, sådan en lille spil ting med et lille dyr, som du skulle passe og pleje og sørge for at fik mad og komme til lægen og alle sådan nogle her ting. Jeg tror egentlig, at det var det første sådan lidt Gameboy-agtige spil, bare til piger hovedsageligt. Men der var selvfølgelig også nogle drenge, som havde de her Tamagotchis. Jeg kan huske min allerførste Tamagotchi, som jeg passede virkelig, virkelig meget på. Og jeg troede, at den her lille hund, som det faktisk var, at den dag den døde, at det så bare var slut. At så kunne jeg ikke få den igen eller noget som helst. Og det skete over i min skole, og jeg var grædefærdig. Jeg var fuldstændig færdig. Jeg begyndte bare at sidde og tude, da jeg så, at min lille hund havde fået vinger og var på vej op i himlen, fordi bare... Ja, det var noget lort. Tamagotchi er altså 90'ernes bedste spil, hvis du spørger mig. Så er der nummer 4. Hvis du måske ikke kan gætte hvad det billede er. Det er et kassettebånd. Hvis du ikke er fra 90'erne, så ved du måske ikke engang, hvad et kassettebånd er. Men et kassettebånd er en oldtids CD, MP3-fil. Bare som et bånd, som du kan spole tilbage. Så sad vi alle sammen med vores blyant og kuglepen og spolede båndet tilbage, hvis du lige ville høre noget igen. Det var helt fantastisk. Men der, hvor jeg egentlig gerne ville hen, det var dengang, at Walkman'en blev til Discman. Hold nu op, hvor man var så sej, når det var, at man gik fra at have Walkman over til Discman. Hvis I heller ikke ved, hvad Discman er, så er jeg ikke sikker på, at I er gamle nok til at se på min kanal. Den femte ting, som jeg husker rigtig, rigtig godt fra 90'erne, det var Snake. I dag har du 7 milliarder muligheder for at hente forskellige apps til din iPhone. Det fandtes ikke dengang, da jeg var lille. Dengang der havde du Snake, du kunne spille på dit spil. Og hvis du ikke ved, hvad Snake er, så synes jeg måske, at du skal prøve at google det og finde frem til det. Det er en slange, som der kører i på din sort-hvid skærm, fordi der ikke engang var farver i endnu på det tidspunkt. Det kom lidt senere i 90'erne, jeg ved ikke hvad tid. Men den her snake, altså slange, den skulle du køre rundt på skærmen, uden at den ramte sig selv, og så fange sådan en godbid, som blev sat forskellige steder, hver gang at du havde taget dem. Og man brugte timer på det. Det var simpelthen
spillet, du kunne sidde og spille med din telefon, hvis du skulle på ferie med din familie eller et eller andet. Hvis du skulle rejse eller sidde i toget, så kunne du altså lige sidde og spille Snake. Den sjette ting, som jeg husker rigtig, rigtig godt fra min skoletid, det er dengang, at skoletasker blev populært at udsmykke med forskellige tusser og farver og kvarieblæk og de der små plastiksutter og bamser og alt muligt lort. Og derfor har jeg haft mange tasker, hvor jeg oppe af stropperne har tegnet små dyreprinter og skrevet på tasken og alle mulige ting. Hold nu, hæft, mand. Det må jo se ud af helvede sind. Jeg tror faktisk, at det allerede kom i starten af 90'erne, at man skulle stå og skrive på sin taske, men altså, man gør det nok også stadig i dag, det er jeg ikke helt sikker på, men altså, dengang der var der noget, der hed skoletaske, hvor man proppede skolebøger ned i. Skoletasker med de der små vedhæng af sutter og farver og krimmelkrammel på, det var et hit i hvert fald. Nummer 7 er en måske lidt mere sjælden ting, det er måske ikke alle, som kan huske den, men eftersom jeg altid har tegnet meget og altid godt har kunne lide at være meget kreativ, så var der nogle specielle tusser. Du kunne tage en tus og pille proppen af i begge ender, og så i den ene ende peger du ned mod papiret, og den anden ende skulle du puste i, altså en pustetus. Hvis I kan huske pustetusserne, må jeg rigtig gerne give den her video et like, fordi jeg tænkte, det er et fænomen, som må være uddøet 500 gange i 90'erne, og måske kommet tilbage. Men jeg synes simpelthen, altså, det var fantastisk at have pustetusser. Den åbne ting, som jeg har taget med i min 90'er video her, det er oppuslige møbler. Jeg ved ikke, om det var Aqua, eller hvad fanden det var, der gjorde, at nu skulle hele verden simpelthen være plastik- og Barbie-agtigt. Så vi fik altså møbler, altså ikke i stuen og sådan noget, men i min værelse, der fik jeg sådan en stor stol, sådan en oppuslig stol, man kan også stå i sofa og i bord og alt muligt, og vildt sejt, det tog bare fucking lang tid at puste op, men det var the thing inde på 90'er børneværelserne i hvert fald. Hvis I kan huske dem, oh my god. Jeg tror måske, at de stadig eksisterer i dag, men det er nok ikke lige så nemt at få fat i, som det var dengang. Der var det i hvert fald alle steder, man kunne få dem. De var jo ret cool, problemet var jo bare lidt. Hvad har du kat? Så var den så færdig. Den niende ting, som jeg har taget med, det er også et fashion-fænomen. Det er simpelthen UFO-bukserne. UFO-bukserne kom i 90'erne, og jeg tror stadig, de er her. Jeg kan huske, at jeg begyndte at samle helt vildt på de her bukser. Jeg skulle have dem i alle farver. Jeg gik på den blå avis og alle mulige, fordi jeg ville have de her bukser i alle mulige farver. Netop fordi jeg dengang også dansede meget, og de er fantastiske at danse i. Og den dag i dag vil jeg stadig kunne trække i et par og danse løs. Jeg er for evigt 90'er barn. Men jeg kan huske, at specielt det hvide og det sorte par, og så kom de også i militær. De tre, de var sådan virkelig, virkelig, virkelig populære i hvert fald. Den tiende og allersidste ting, som jeg har taget med i min 10 ting om 90'er barn, det er nok den vigtigste af de her ting. Altså den ting, som har haft størst indflydelse på hele verden faktisk. I 90'erne skete der simpelthen det, at hyletonen blev lavet op til internettet. Så havde du telefonen helt herude, og altså du kunne slet ikke holde ud at høre i den her telefon, når det var, at du skulle ringe op til nettet. Du kunne ikke være på telefon samtidig med, at der var nogen, der skulle være på nettet, og du kunne ikke være på nettet samtidig med, at der var nogen, der skulle være eller snakke i telefon. Så det var sådan lidt, skat, du skal lige have på nettet, fordi jeg bliver lige nødt til at ringe. Oh my god, jeg endelig lige kom ind på min O4-mail. Oh god. Dengang der var der jo ingen mennesker, som overhovedet havde en mail til nogen, fordi altså, mail var jo bare nyt, men man skulle alligevel have det, og så kunne man sende nogle beskeder til sine veninder. Man skulle lige ind og tjekke sin mail. Der var ikke andet at tjekke, fordi du vidste ikke noget om internet endnu. Der var ikke noget på internet endnu. Det synes jeg i hvert fald er en af de største ting, som jeg i hvert fald forbinder med 90'erne. Girls, det var alt, jeg havde med til jer i den her video. Jeg håber, I kan bruge videoen. Jeg håber, at I som mig, som er 90'er barn, kunne ikke genkende til nogle af tingene, og synes, at det var meget sjovt. I har fået refreshed your memory, måske. Men giv lige en kommentar ned i kommentarfeltet, hvis du kunne huske alle eller nogle af tingene var. Og lige en like, hvis du synes, at den her video den var sjov. Husk nu, at I kan følge mig inde på min Snappy Chatty og inde på min Grammy? Min Instagram og min Snapchat er der altid nye billeder på eller nye videoer. På min Snapchat er jeg lidt mere aktiv, der kan I følge mig lidt mere i min hverdag osv. Men girls, I love you, og jeg håber, vi ses i næste video. Mwah.